Nordjylland skal have nyt folketingsmedlem for Radikale Venstre. Marianne Jelved har offentliggjort, at efter mere end 35 år, der stopper hun til næste valg. Jeg er den lokale radikale kandidat, der kan skabe endnu bedre sammenhæng mellem Christiansborg og Nordjylland. Siden 2005, der har jeg faktisk været Mariannes suppleant til Folketinget, og 2005, det var også dengang, jeg første gang blev valgt til Aalborg Byråd. Og ude i kommunerne, der samarbejder vi bedre, vi har mere åbenhed. Og den erfaring vil jeg gerne tage med til Christiansborg, for jeg er træt af blokpolitik og populisme og halve løsninger. Jeg vil gerne have nogle holdbare løsninger og simpelthen bare mere samarbejde, mere åbenhed. Vi skal lave politik. Jeg har en meget bred erfaring, som blandt andet stammer fra mere end 10 år som selvstændig, og så har jeg siddet i diverse bestyrelser inden for energi, drikkevand, affaldshåndtering osv. Jeg håber på din stemme. Det er en stemme til Folketinget, som går imod en Egholm motorvej. Og det er en stemme for bedre trivsel, for en mere anstændig udlændingepolitik og for mere klimahandling. At blive valgt til Folketinget, det er et meget ærefuldt erhverv, og det er noget, jeg tilgår med stort ansvar, med stort ydmyghed. Og jeg håber som sagt på din stemme og din støtte.